Lad mig starte med at sige, at jeg ikke har set noget lignende. Du går forbi mig, og jeg føler mig velsignet. For med den stil er det klart, du bliver efterlignet. Jeg har set mange piger, men aldrig en som hende. Hvorfor vender du ikke, hvorfor kigger du ikke på mig? Jeg vil gå jord rundt i gange, hvis jeg kunne få dig. Du sidder fast i mit hoved, og jeg kan ikke nå dig. Og jeg er sikker på, at du aldrig vil forstå mig. For du er en verden, og jeg er en i hinanden. Men måske kunne det være, vi endte med at elske hinanden. Jeg føler mig så lille, jeg føler mig gennemsigtig. Hvordan kan det være forkert, når det føles så rigtigt? Hvorfor bliver mig, jeg prøver at fange din opmærksomhed? Ved du, at jeg kigger på dig? Ved du, at jeg er til stede? Kigger op mod himlen og tænker, at jeg kunne tage dig med. Tag din hånd og flyve op til et andet sted. Hvorfor kigger du ikke? Kan du se mig? Hvordan kan jeg få dig til at forstå, hvad jeg mener? For jeg kunne tage din hånd og vise dig det bedste. Men du er kold, du er en isprinsesse. Isprinsesse.